Et vigtigt indslag i Ullerslev er naturligvis jernbanen, og lyntogene, man ser passere, er af den første type lyntog i Danmark. De blev taget i brug i forbindelse med åbningen af den gamle Lillebæltsbro i 1935. Vi ser stationsforstander Anker Hansen. Posthuset i Ullerslev Vestergade 8, bygget 1917. Postbudene er klar til at køre ud på deres ruter. De kører fra Vestergade ud til Svendborgvej. Også postbilen til Fjerritslev med landpost Christian Rasmussen. Ved fortovet ser vi arbejdsmand Rasmus Rasmussen Dalby. Landpost Knud Petersen afleverer avisen på Odensevej 25. Sognerådsformand Niels Rasmussen Svendborgvej 4 går ind mod sit hus. Niels Rasmussen var sognerådsformand i Ullerslev fra 1937 til 1950. Gartner Poul Jensen Svendborgvej 1 sammen med sønnen Jens Christian. En stor del af gartneriets jord er nu solgt til kommunen til bebyggelse, og en del af området kaldes nu som i gamle dage for Brødelykken. Vi tager mod øst til Højbogård, Nyborgvej 28, hvor man sprøjter nyplantede frugttræer. Gårdejer Erik Nielsen kører med hesten, og kælen på gården Svend Christensen sprøjter. Der dyrkes også kartofler, og daglagerne Gunnar Andersen til venstre og Jens Jacobsen til højre tager en kasse med kartofler og går op ad den oprillede række og placerer kartoflerne med regelmæssig afstand. Anders Andersen Bæk forbereder med et slæbebræt jorden før oprillningen. Vagnesgård, Gesbjergvej 16. Sønnen Hans Jacobsen og karlen Arthur Jørgensen. Ullerslev Gård, Gesbjergvej 1. Sønnen Hans Laurits Johansen ved markarbejde. Vi tager tilbage til det gamle Ullerslev til Holger Rasmussen Højgård, Postkrogen 17, som er i gang med kornsåning. Poul Hansen Lillevang, Bremer Skovvej 226 i gang med forårsarbejdet. Ved den idylliske mose syd for banen boede Hans Jørgen Hansen, tidligere murer, i huset Svendborgvej 95. Og her ser vi så mosen med svaner øst for Svendborgvej. Garnvej 131 i Bondemose. En af de få landejendomme i Bondemose, hvor bygningerne stadig står tilbage, efter at hele området efterhånden blev udstykket og bebygget. Ejendommen, som tidligere blev kaldt Degnehuset, ejedes i 1949 af Jens Christian Jensen, som man ser i gang med høstdækning sammen med sønnen Frede.
Parti ved Vindingeå. Svinget ved Plantagevej kaldtes Drengenes Badested. Dyrlæge Mathisen, Svendborgvej 61. Mathisen var dyrlæge i Ullerslev fra 1936 til 1966. Og her kommer han i sin bil. Vi ser baneoverskæringen på Svendborgvej. Vi kommer fra Skellerup-siden, og til højre ses bryggeriet, det tidligere mejeri. Imod os kommer Savmøllens lastbil med Alfred Andersen som chauffør. Det officielle navn er Savmøllen i Ullerslev. Til venstre ser vi Knud Andersen. Og Andresen. Jens Andersen. Værkfører German Jørgensen måler sodavandskasser efter. Savmøllen fremstillede blandt andet kasser til runde oste. Hans Christian Nielsen ved den store båndsæve, der flækker planker. Arbejdsdrengen Bent Henriksen fra Soderup tager fra. Med ryggen til er det Svend Andersen. Og her Jens Christian Larsen. Alfred Egholm og værkfører Laurits Hansen, sidstnævnte fra Odense. Savmøllen udvider stærkt i disse år. Plovfabrikken Mullerup blev overtaget i 1948 af DLAM. Smed Åge Skov. Kurt Pedersen ved drejebænken. Vi ser os om på virksomheden. Man monterede tærskeværker og lavede gummivogne. Og dobbeltploge. På kontoret med ansigtet imod os er det driftsleder Erik Lindegård. Olav Rasmussens maskinfabrik, Fasanvej 5, flyttede fra Risskov ved Aarhus til Ullerslev i august 1948. Virksomheden drives som privatejet firma af indehaverne Bodil og Olav Rasmussen. På filmen ser vi drejebænke og boremaskiner, og der fremstilles dele til vaskemaskiner. Bygningerne bestod ved starten udelukkende af tyske flygtningebarakker, som var eneste mulige byggemåde i de år. De blev købt af staten og transporteret fra Fanø til Ullerslev. Der er gennem årene foretaget udvidelser flere gange, og fra at beskæftige et par svende og en lærling, har der fra ca. 1960 været 16 til 18 personer beskæftiget. Her ser vi Ejgil Frausing og firmaets indehaver Olav Rasmussen. Mejeriet Vestergade 6. Mælketransporten blev besørget af 18 hestevogne, indtil man efterhånden gik over til lastbiler. Mælkekusk Jens Peter Christensen, Gedsberg kører mejeriets bil. Det er den første
Erik Mortensen Kullerup den anden og Christian Nielsen Skellerup den tredje. Ejgil Pedersen vejer sødmælk ind. Mejeribestyrer Søren Lauke Hansen inspicerer. Nummeret 406, der ses på osten, var Ullerslev Mejeris eksportnummer. Her er mejerist Karl Madsen, der kører ost i ostelageret, og mejerist Hartvig Byriel. Revisorerne Laurits Clausen og Olof Hansen arbejder i bestyrelsesstuen. Realskolen Svendborgvej 39 fungerede fra 1907 til 1963. Lærer Eivind Pedersen og nogle elever på vej ud fra realskolen for at cykle til fodboldtræning på kommuneskolens fodboldbane. Det var på det tidspunkt den eneste fodboldbane i Ullerslev. Vi kigger ind på realskolen. Når der ringer ind, stiller eleverne op klassevis, og lærer Henry selv dirigerer dem ind. Skolebestyrer Abelgren underviser i matematik. Overlærer fru Himmelstrup kommer ind på skolens kontor til samtale med skolebestyrer Abelgren. En elev er kommet til skade og hjælpes af fru Abelgren i hendes køkken. Elever på vej fra skole op ad Realbakken. Mælkehandler Alfred Rasmussen handler med Camilla Rasmussen Svendborgvej 4. Ullerslev Elværk med elmøllen. Vi ser her elværksbestyrer Christian Olsen på vej ind i elektricitetsværket Nyborgvej 21. Ullerslev Elværk er opført i 1911. I 1941 opførtes en vindmølle til hjælp for elproduktionen, i det var vanskeligt at få olie frem på det tidspunkt. Ullerslev Elværk var det første fjernvarmeværk i Ullerslev, også i det der blev lagt en rørledning til kølevand over til Poul Jensens gartneri og drivhuse på den anden side af hovedvejen. Elproduktionen fortsatte på Ullerslev Elværk indtil august 1960. Sprøjtefabrikken Falken, Nyborgvej 18. Vi ser her Erik Bæk og Richard Bæk bag pillen og Helge Andersen. Og her er Arne Bæk i spær med at svejse.
Man fremstillede blandt andet specialmaskiner til savmøllen. Her er Niels Kaspersen, som grundlagde fabrikken i 1918. Og Erling Bæk, som overtog den efter Kaspersen. Fabrikken fremstillede markvandingsanlæg og påhængssprøjter til Falck. Hovedvejen, vi ser mod Ullerslev fra vest. Fiskehandler Romsø, postdrogen 18. Ullerslev Kirke er bygget i 1200-tallet, men der er i tidens løb foretaget flere tilbygninger, derfor de forskellige stilarter. Noget specielt ved Ullerslev Kirke er det lille messespir over skibets østlige gavl. Altertavlen er en kopi af Eckersbergs Getsemane have i Vor Frue Kirke i Svendborg. Gårdejer Rasmus Mortensen, Odensevej 17 og sognerådsformand Niels Rasmussen foran forsamlingshuset Odensevej 44. Vi er på kommuneskolen Odensevej 40. Førstelærer Kai Joachim Stender leger, så går vi rundt om en enebærbusk med børnene. Kommuneskolen virkede her fra opførelsesåret 1909 til den nye centralskoles indvielse i 1965. Frøken Sigrid Hansen underviser i skolekøkkenet. Lærer Christian Thyssen underviser i sløjd.
Herre og fru Stender i biblioteket. Kommune- og amtsgæld mellem Langskov og Ullerslev. I værkstedet hos Herluf Jacobsen, Gammel Langskov 45. Medhjælperne Svend Lauridsen og Karl Petersen. Vi ser Langeskov Gård, Gammel Langeskov 62. Gårdens formester Johannes Jensen ved middagsmalkning. Der blev malket 3 gange dagligt. Else og Theodor Ottesen, Møllegyn 17, på vej i marken til middagsmalkning. Vi er på Møllegård, uger bag 4. Der køres tør hjem, som man selv har produceret i Bondemose. Gårdens ejer, Anders Hansen. Viggo Christensen og gårdens søn, Ove Hansen, præsenterer de dejlige Oldenborg-heste. Anders Hansen på vej ud med en ekstra godbid til grisesøer og kalve. Vi kommer fra vest og ser de store vejtræer, hvorom det fortælles, at knuderne på stammerne skyldes spaniolernes sabelhug, da de var i Danmark under Napoleonskrigene. Rækken af kønne gamle huse blev fjernet i 1958 på grund af vejudvidelse. Smed Corfitz Jørgensen og sønnen Palle i smedjen på hjørnet af Kærtemindevej og Odensevej, der hvor 5. majstenen nu står. Karetmær Pallesen, Kirkekrogen 2 i værkstedet. Han lavede blandt andet vognhjul. Kirkekrogen 2 er en del af Ullerslevs gamle skole, som fungerede her indtil 1909. Pumpemær Hans Søren Hansen, Tangevej 4. Ullerslev Brugsforening, Odensevej 7, havde til huse her fra 1922 til 1967. Uddeler Korsgaard handler med Ejner Hansens Søglige, Mathilde Hinse Nielsen. Der er Mester A.P. Rasmussens bageri og café Nyborgvej 13. Han blev også kaldt bankebæreren. Skræddermester Gunnar Jørgensen og medhjælper Karl Emil Johansen arbejder på værkstedet Odensevej 2. Forretningen startede i 1930 og ophørte 1969. Gunnar Jørgensens kone, Else Jørgensen. Østergård, Nyborgvej 2, blev opført 1938. Den tidligere blev nedrevet på grund af vejudretning. Svendborgvejs udmunding i hovedvej 1 ved elværket. Vi besøger maleren Frederik Sø, Gesbjergvej 3. Hans særprægede hus, kaldet Fredly. Frederik Sø var født i 1876 og døde 1957. Hans særprægede gravsten ses på Ullerslev Kirkegård. Her ser vi ham ved
staffeliet i sin elskede mose, som året rundt var hans mest yndede motiv. Her får han besøg af pastor Viggo Hansen, der var sognepræst i Klostrup Ullerslev fra 1946 til 1969. Levvind Hansen Teglgård, Teglvænget 1, høster mellem Bakkevej og Svendborgvej over for Realskolen. Der køres mod det nuværende Vibevej. Hele området er i dag bebygget. Drengene efter selvbinderen er sønnerne Paul, Arne og Jørgen. Vangnesgård, Gedsbjergvej 16. Kælen Johannes Hansen og gårdens søn Vagn Jacobsen sætter korn sammen. Ullerslevgård, Gedsbjergvej 1. Forpagteren Niels Peter Madsen kører traktoren med en feriedreng på skærmen. På binderen gårdens søn Hans Laurits Johansen. Alfred Mælkemand kører ind på Ravnsbjerggård, Nyborgvej 27, et af Danmarks fineste svineavlscentre for hvid dansk landrace, som ejeren Gunnar Ottesen med stolthed viser frem. Gunnar Ottesens besætning blev anerkendt som svineavlscenter i 1939 under navnet Svineavlscentret Ullerslev. Besætningen var højt præmieret og havde gennem årene hjemtaget adskillige præmier på dyrskuer. Niels Peter Nielsen, Højbogård, Nyborgvej 28. Her bliver æblerne kørt hjem på lageret. Hønsebjerget, sognens tidligere fælles grusgrav, nu et fredet område. Johannes Larsen, Tangevej 2. Bygningerne, som stammer fra ca. 1780, hører formentlig til sognens ældste. Mosen ved Peter Andersen Tange. Peter Andersens ejendom, Tangevej 3. Vi ser hans svigermor, Hanne Olsen. Vi er på Bremergård, Odensevej 31,
måleraflæser Hans Jensen Møllebyen ankommer. Gårdens tidligere ejer, Niels Jensen. Niels Jensens kone, Signe Jensen. Hos Niels Rasmussen, Brændekildehus, Odensevej 29. Ejendommen var i 1949 en lille firlænget gård. Vi tager østpå i sognet til Kirsten og Jørgen Madsen Nielsen, Nyborgvej 31. Kirsten, som blev kaldet Kisten. Og Jørgen Madsen Nielsen. Så er vi i Bondemose og ser Marie Persens ejendom, Bondemose 1, bestyreren med hestene og Marie Persens mor, Sofie. Sognerådsformand Niels Rasmussen udleverer rationeringskort til pensionærsværtinde Dagmar Hansen, Vestergade 10. Det foregår i kommunekontoret Kertemindevej 7. Møderne blev holdt i forsamlingshuset i et lokale på første sal. Sognerådets medlemmer er Niels Rasmussen, Rasmus Jørgensen Gesbjerg, Erik Nielsen Højbogård, Karl Andersen Bondemose, Holger Rasmussen Højgaard, Anders Hansen Mølgaard og Hans Jørgen Knudsen, Landpost Postkrogen. Ullerslevdagene holdtes første gang i 1947 og fortsattes hvert år til og med 1952. De var resultatet af et samarbejde mellem forskellige foreninger, og formålet var at skaffe midler til ungdomsarbejdet. Hvert år blev der opført et skuespil, det første år i forsamlingshuset og ellers som friluftsspil. De blev instrueret af realskolebestyrer Abildgren, og førstelærer Kai Stender havde altid hovedrollen. I 1953 blev der nedsat et udvalg, som havde til formål at fordele de penge, der var kommet ind i løbet af de år, man havde arrangeret Ullerslevdagene. Pengene stod urørte en halv snes år og blev så uddelt til forskellige foreninger. Fra hele sognet strømmede folk til børnedyrskuet, hvor de udstillede dyr blev vurderet. Dommerkomiteen bestod af Erik Nielsen Højbogård, Poul Hansen Lillevang, chauffør Alfred Andersen, Svendborgvej.
Gymnasterne marcherer ind på pladsen. I spidsen går Alfred Andersen som fanebærer. Damegymnastikken blev ledet af lærerinde frøken Sigrid Hansen. Kalegymnasterne blev ledet af Christian Nielsen Bankegaard. Og her tager han imod ved spring over buk. Til sidst ser vi et afsnit af festens højdepunkt, friluftsskuespillet. Musikken leveres af Anton Andersen på violin og Hertha Hansen Gift Rasmussen på klaver. Som Nille ser vi frøken Sigrid Hansen og som Jeppe førstelærer Kaj Stender. Og som Jakob Skomager, Christian Christensen, rolighed.